vej her til det der vej. Okay, nu har vi lavet nogle forskellige opgaver her, hvor vi har lavet noget om, hvordan vi så os selv i 55 år. Og vi har gjort en form for fremlæggelse eller noget. Okay, nu har vi lige lavet nogle lege udenfor, og nu har vi frokostpause. Nu har vi så fået fri. Tidligt fri. På vej over til opbygning på anden dag. Jeg sætter af, så der kommer stole, så vi skal ikke sidde på bordene, som vi gør nu. Vi er i gang med en ny opgave, der handler om livskvalitet. Hvor vi skal sætte grønne ringe om de vigtigste kvaliteter i livet, og røde ringe om de mindst vigtige. Nu er vi på vej tilbage igen. Vi har fået fri, og vi synes, vi fik lært nogle gode ting. Vi har haft en rigtig god dag i dag. Ja, Vi har lært en masse godt. Hende vi har var rigtig sød, og vi lærte om, hvordan at plejehjem og børnehaver godt kunne blive sat sammen, fordi at det gavner jo begge parter. Ja, og nu er vi på vej hjem. Ja. Nu har jeg taget Nu er vi på vej hjem, og vi kan ikke rigtig finde vej. Vi kan ikke huske, hvor vi kom fra. Det vil vi finde ud af. Okay, så nu er det anden dag, og vi er på vej til landbrugsskolen. Vi har bygget en og vi har lavet en opgave, hvor vi fik nogle spørgsmål, der skulle vi svare, og så fik vi at vide, om de var rigtige eller forkert. Og vi fik 2 forkerte ud af 8. Så det var meget godt. Og så har vi lavet. Vi er stadig i gang med nogle til at skrive, eller så vi tænker, vi finder, hvad vi gjorde. Okay, nu har vi fået fri. Vi er på vej hjem. Det var mega sjovt med vores nye viden om køregrise. Nu er jeg på vej ud til dem, der går, og det er dag 3. Lukas. Okay, nu er Marie i gang med at noget med hø. Eller halv. Ja, vi skal gøre den her stald-ting ren. Så er vi done for today. Vi har så taget en masse hø og taget en masse lort og fået lort på os. Yes. Okay, det var det for landbrugsskolen, og vi er på vej hjem nu. Hvordan er det at arbejde som er? Det er meget spændende, det er meget afvekslende, der er aldrig 2 dage, der er ens. Og nogle gange har man nogle super engagerede og glade elever, og andre gange har man nogle elever, man skal skubbe lidt mere.